Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvad vi var igennem i sidste uge, som handlede om inverse funktioner og eksponentialfunktionen og logaritmefunktion og de tilhørende regneregler. Og potensregneregler, de er lettest at gå til ved at forstå udtryk på den her form med, at vi har a opløftet i n, hvor n er et eller andet helt tal, og det skal man så forstå som a gange med sig selv et antal gange, nemlig præcis en gang. Og har man den her forståelse af potenser og eksponenter, som det her, så er der også nogle tilhørende regneregler, der forhåbentlig giver ret god mening. Hvis man har a i n-te gange med a i m, så har vi først a gange med sig selv n gange, og det gange så med a gange med sig selv m gange, så resultatet er a opløftet i n plus m gange. Tilsvarende har man, hvis man deler sådan to udtryk her med hinanden, med a i n-te delt med a i m-te, så trækker vi den fra hinanden, så a n minus m. Og man kan lave sådan lidt forskellige ting med det her, men det er egentlig lige de vigtigste regneregler her. Det skal også lige siges, at der findes ikke nogen regneregel, der siger, at a i n-te plus a i m-te, at vi kan gøre et eller andet smart. Så der er ikke nogen regler, i hvert fald jeg kender til her, der kan gøre det her. Godt. Så har vi også nogle logaritmeregneregler, som stort set er det modsat af det her. Hvis vi tager logaritmen til en eller anden størrelse, a gange b, så vil værdien af det være præcis det samme som logaritmen til a plus logaritmen til tallet b. Og en anden regel her. Jo, der var en vigtig potensregneregel, jeg havde glemt heroppe. Det er, hvis vi siger a opløftet i b, og så tager det hele og opløfter det i c. Det er det samme som a opløftet i b gange med c. Og hvis man holder sig til definitionen her med potenser med, at det skal være hele tal, så kan man prøve de her ting af, og det giver sådan nogenlunde mening, når man gør det. Og det smarte er, at det faktisk også gælder selv, hvis det ikke er hele tal. Så længe det bare er reelle tal, vi opløfter i, så fungerer det fint. Og typisk, hvis der er en potensregneregel, så er der en tilhørende logaritmeregneregel. Så vi havde den her med, at vi har to ting gange sammen. Det bliver til logaritme til det ene plus det andet. Det svarer til den første potensregneregel, vi havde fat i heroppe. Den anden potensregneregel, det svarer til det udtryk med, at vi har logaritmen til a delt med b. Og så bliver det samme som logaritmen til a minus logaritmen til b. Så langt så godt. Og så den sidste heroppe. Det er reglen, der siger, at logaritmen til a opløftet b, det er det samme som b gange med logaritmen til a. Sådan her. Så tror jeg egentlig, vi har fået dækket både potenser og logaritmeregneregler ret fornuftigt. Der er lige en sidste ting, jeg vil have med. A i minus b, det er det samme som 1 delt med a opløftet i b. Så det er mere et spørgsmål om, hvordan man fortolker negative potenser. Så har vi også været omkring det, vi kalder eksponentialfunktionen. Det er den her størrelse e i x'te, som er defineret ved at være 1 plus x i anden delt med 2 fakultet plus x i tredje delt med 3 fakultet. Og sådan fortsætter vi med x i 4, x i 5, x i 6 osv. Og den her funktion e i x'te har en interessant egenskab, nemlig at hvis man tager den afledte af funktionen med hensyn til sig selv, med hensyn til x hedder det, så får man præcis den samme funktion igen. Og det er ret let at tjekke, hvis man kender definitionen på den her måde og ved, hvordan x i n-te bliver differentieret. Fordi der flytter vi n ned foran, og så har vi x opløftet i n minus 1. Jeg vil lave en skillelinje her. Og så kan man egentlig indsætte det her definition, og så kan man se, at tager man den afledte af det her, så ender vi med præcis det samme som det, vi havde før. Og så har vi en funktion, der hedder
ln til x, eller den naturlige logaritme til x. Og den har den egenskab, at det er den inverse til e i x'te. Det vil sige, at hvis vi tager ln til e i x'te, så ender vi med at få x ud. Og man kan ikke på samme måde skrive ln til x op på en fin formel, som, eller i hvert fald ikke på den her form med potenser x, men den er faktisk defineret ved et integral, der går fra 0 op til x af funktionen, der hedder 1 over t, hvis vi integrerer den med hensyn til t. Så sådan er den naturlige logaritme defineret. Og den naturlige logaritme, det er bare et specielt tilfælde af de generelle logaritme- og regler, vi har heroppe. Ja. Så det var sådan lige et overblik over det. Jo, man kan også skifte fra en base i en logaritme. Så hvis vi har logaritmen til et eller andet tal i base b, logaritmen til a i basen b, så er det det samme som logaritmen til a i base c, delt med logaritmen til b i base c. Og på den måde kan man skifte fra logaritmer i en base til logaritmer i en anden base. Nogle gange er det praktisk, fordi så kan man rent faktisk få en talværdi ud, som ellers var svært at hætte ud af. Godt. Det håber jeg giver lige lidt overblik over de her potens- og logaritmeregneregler.